Når du skal bruge NemID til for eksempel at logge på borger.dk fra din smartphone, vil du modtage en meddelelse fra NemID nøgle-app om, at du har en afventende godkendelse. Du åbner nu appen ved at trykke på meddelelsen. Herefter gennemfører du let godkendelsen ved at swipe godkendelsesknappen til højre. Når du har godkendt, er du logget på borger.dk.